Distinto er autentisk vin siden 2002. Med autentisk vin mener vi, at vinen skal være typisk for den drue, den er lavet på, den jord, den kommer af, og være i tråd med det forventelige for produktionsområdet. Med andre ord, en Barolo skal smage af Barolo, og en Chianti af Chianti. Vinen skal give os en form for sense of place, og ikke smage af hvad som helst fra hvor som helst, og så skal den naturligvis smage rigtig godt. Vi mener, at de bedste eksponenter for autentiske vine er dygtige vinhåndværkere, ofte meget små producenter, som har en naturlig tilgang til det at skabe rigtig vin. Derfor har vi fokus på økologiske, biodynamiske og naturlige vine i vores brede sortiment. Nogle med certificering og andre uden. Certificering er for os som sådan ikke det afgørende, men derimod er det afgørende, hvordan vinen rent faktisk er fremstillet. Vi er specialister i italiensk vin, men vi kan en masse andet også. Vores kunder er en skøn blanding af professionelle aktører inden for restaurationsbranchen, af firmaer og af kvalitetsbevidste private vinelskere. Vi leverer med andre ord til alle, der går op i vinens kvalitet og autenticitet, og som ikke lader sig forføre af billige salgstrik og den evige tilbudsjagt, men i stedet går efter vine med identitet, sjæl og historie. Distinto er stiftet af Jonas Fogh og Christian Madsen, som begge har mange års erfaring og høje faglige kvalifikationer ud i vin. Distinto er ikke kun en vinleverandør. Vi er sparringspartner for vores kunder, vi er en videns- og oplevelsesformidler, og vi ser det som vores største opgave at bringe dig tættere på store vinoplevelser. Hvad enten det er, når du handler vin hos os, deltager i en af vores vinsmagninger, er med på en af vores grupperejser, eller når vi ser dig i helt andre vinmæssige sammenhænge. Gå på opdagelse i vores sortiment på www.distinto.dk.